jeg fortælle lidt om trevejskatalysatorer. Først der vil jeg komme ind på en indledning, så noget om hvordan en trevejskatalysator er opbygget, hvilke funktioner det har i den, så de reaktioner der er i katalysatoren, de overordnede reaktioner, og så noget med elementære reaktionerne, og til sidst en konklusion. Katalysator, hvis man slår det op i en kemibog, så får man følgende forklaring på ordet, hvilket at det er en katalysator af et stof, som forøger reaktionshastigheden uden selv at forbruges på reaktionen. Altså så bruger vi katalysatoren til forskellige kemiske reaktioner, vi ønsker skal foregå hurtigere end normalt. Det smarte ved dem er, at de kan genbruges igen og igen, det de ikke vil forbruges på reaktionen. Det der er smart i mange sammenhænge, eksempel kender vi fra hverdagen, nemlig i vores biler. Her sidder der i udstødning en såkaldt trevejskatalysator, som har til formål at reducere udslippet af udstødningsgasserne som carbonoxider, carbonhydrider og nitrogenoxider. Katalysatoren den er opbygget af 2 keramikblokke, som er opsat i stålgitter, og hver keramikblok indeholder tusindvis af små huller. Det gør, at vi får et større overfladeareal. Den første blok er belagt med platinium og rhodium, mens den anden er belagt med platinium og peridium. Imellem blokken der er der et hulrum, hvor der tilføres O2 ved hjælp af en åbning i siderne. Hele katalysatoren skal ved processen have en meget høj temperatur på omkring 700 grader for at kunne virke optimalt, og denne temperatur den kommer hovedsageligt på grund af de udstødningsgasser fra bilen. Den fungerer ved, at der i katalysatoren foregår 3 reaktioner, hvor de 3 farlige stoffer omdannes til mindre skadelige stoffer, da de ellers vil kunne være med til at kunne lave syreregn. Katalysatorerne i bilen er heterogene katalysatorer, det vil sige at stofferne i reaktionen er på forskellige tilstandsformer. Grunden til, at den hedder en trevejskatalysator, skyldes, at den speeder processen op for de 3 omdannelsesprocesser, hvor carbonoxid, uforbrændte carbonhydrider, CM og HN, og nitrogenoxider omdannes til mindre farlige gasser. Takket være trevejskatalysatoren, så er fænomenet små nærmest ukendt i dag. Små var noget, man kæmpede meget med i 80'erne. I storbyerne havde folk besvær med at trække vejret, da byerne var så forurenet på grund af udstødningsgasser. Det er da heldigvis ikke så slemt i dag, takket være trevejskatalysatoren og partikelfiltre. Katalysatoren sker der som sagt nogle reaktioner, og katalysatoren optræder som en opkvikker på de her kemiske reaktioner, som mindsker udstødningens skadelighed. I den første de overordnede reaktioner, der sker i katalysatoren, kan vi se her. I den første reaktion, der arbejdes der med komponenten carbonoxid, og ved at oxidere den med et stort overskud af luft, så fås det mindre skadelige carbondioxid, som også er kendt under navnet kuldioxid. Skønt dette stof også skader vores atmosfære, er dette dog mindre skadeligt at få ud i den. I den næste reaktion, så sker der også en oxidation under tilførsel af et stort overskud af luft. Denne gang er uforbrændte carbonhydrider. På den måde får vi igen dannet carbondioxid samt vand, som ikke har den største miljøpåvirkning. Antallet af luftmolekyler, dioxygenmolekyler, der skal anvendes i den her reaktion, afhænger af, hvilken carbonhydrid vi har at gøre med. Antallet kan beregnes ud fra ligningen 2m plus n divideret med 2, og m er antallet af carbonatomer i carbonhydriden, og n er antallet af hydrogenatomer i stoffet. Disse 2 reaktioner de forløber næsten ens og foregår på overfladen af de 3 metaller i katalysatoren. I den sidste reaktion, der ønsker man at undgå, at nitrogenoxid det også udledes til atmosfæren. Derfor sker der her en reduktion af NO til N2 ved hjælp af carbonoxid, som så optager det overskydende oxygenatom. På den måde så får vi produkterne CO2 og N2. Denne reaktion kræver mest metallet rhodium, på grund af dets gode evne til at fastholde NO under reduktionen. Og igennem de her 3 kemiske reaktioner, så får vi derfor omdannet de 3 komponenter, carbonoxid, uforbrændte carbonhydrider og nitrogenoxider, for udstødning til 3 mindre skadelige stoffer, nemlig CO2, som er carbondioxid, vand og dinitrogen. Men der sker som sagt også nogle mindre reaktioner undervejs, da det er bare de overordnede reaktioner. Og som sagt så bruger vi metallerne platin, palladium og rhodium, og på overfladen af de 3 metaller så sker der en oxidation af
carbonoxiden og carbonhydriden, mens metallet rhodium er særlig velegnet til at kunne fastholde nitrogenoxid, ved at der sker en reduktion til dinitrogen. Denne reaktion, som sker her, kan man beskrive ved elementære reaktioner. Vi vil så forklare mekanismen ved den her reaktion. Det værste, der sker, når vores udstødningsgasser med de giftige gasser skal passere katalysatoren, er en adsorption. Adsorberes dioxygen, O2, carbonoxid og nitrogenoxidmolekylerne til metalatomerne, der er i katalysatoren. Det vil sige, at de sætter sig på overfladen. Her vil dioxygenmolekylerne O2 og nitrogenoxidmolekyler NO, de vil så spaltes til atomer, mens carbonoxidmolekylerne CO vil forblive intakte, mens vil blive aktiveret, så de er klar til at reagere. Oxygenmolekylen, der er adsorberet på overfladen, vil så reagere med carbonoxid og danne carbondioxid. Her vil nitrogenatomerne de to nitrogenatomer sætte sig sammen 2 og 2, og derved danne dinitrogen. Og de her to stoffer er selvfølgelig på gasform. Vi får så reaktion 3 ved at tage summen af delreaktionen, dog ikke reaktion A. For at få reaktionen til at passe, er man så nødt til at gange reaktion B, C og D med 2, for at få lige så mange adsorberede nitrogen- og oxygenatomer på begge sider af vores reaktion pil. For derved så vil de gå ud med hinanden. Vi ender derfor ud med at have 2 NO plus 2 CO2, eller CO, som begge er på gasform, som bliver til N2 plus CO2. En trevejskatalysator, den kan kun bruges til benzinbiler og ikke dieselbiler, i det forholdet mellem luft og brændstof skal passe med både oxidation af uforbrændt carbonhydrid og carbonoxid og reduktion af nitrogenoxid kan foregå. Da oxidation af C6H12, som er en uforbrændt carbonhydrid for dieselbilers forbrænding, kræver et stort overskud af luft, kommer forholdet ikke til at passe længere. Derfor kan en trevejskatalysator ikke anvendes til dieselbiler.